Smut ind på Take It Light hurtigt. Hej YouTube. Der er en stop i videoen. Stop lige videoen. Og du skal heller ikke starte videoen, før du er inde på spillet. Fordi inde på den der Take It Light server, der er gode server. Og derfor skal vi ind på den. Og vi har heller ikke så mange ting der i, så det er meget godt. Ja, er du sindssyg? Vi håber. Arrange map setting. Det er ikke nu, vi kan lave en anden video med det.